jeg får også nogle spørgsmål om det rent faktisk kun er den Tobias, jeg har sat på grund, som jeg bruger som kastevægt. Og svaret til det er ja. I den ombæring, der er det bare vigtigt, at det er den store, altså den store Tobias for de her æsker, som vi bruger til det. Fordi de andre, de er noget lettere. De kan godt være svære at få kastet ud ordentligt. Så køb de store, hvis I vil kaste med dem direkte på stangen, og så køb de små. Enten i parken her, eller det her. Bokse. Hvis I vil fiske med efter bombarder, det er det, jeg klart vil anbefale.